Lyt her. Jamen, der er meget lidt tilbage. Vi glemmer noget. Vi glemmer at få... Vi har slet ikke testet noget, men vi har faktisk været med omkring det mål rigtig mange gange, men vi har ikke haft en eneste skud på mål. Udover Louis, han havde et ude for fem af en. Vi er for langt til at slippe. Men det er lidt mere med, at vi uanset sammen, så får helt vildt skidt, så rammer til dem. Fordi der er mål, så folk må røgne videre, så får de ikke lavet en opstilling på os. Så det første mål var lidt bestemt fejl. Men det var, at når vi skidt ud af striblet med ham Ebbe der, når vi er i duel med ham,